Goddag og velkommen. Nu er det tid til bioetanol, og det er Frederik, Jonas og Simon. Vores problemformulering lyder: hvilke udfordringer gør, at bioetanol som brændstof ikke er mere udbredt end det er? Og hvilke samfundsmæssige fordele/ulemper ved fremstilling samt udnyttelsen af bioetanol medfører? Det første skridt ved fremstillingen af bioetanol, det er fermentering, og her bliver glukosen nedbrudt af gærceller og bliver omdannet til sprit. Og herefter så skal vandet sorteres fra, så vi opnår en højere koncentration af sprit. Den proces hedder destillation, og den illustreres her. Blandingen af sprit og vand den koges ved ca. 90 grader. Den er her. Og når blandingen den koges, så damper den op igennem røret og ned langs siden, hvor den ryger ned i kølerummet, hvor den så igen bliver flydende, og den er nu fortættet. Væsken ryger ned i boksen, her hvor den har et højere etanolindhold. Det er ikke 100% etanol. For at få 100% etanol skal man bruge en metode, som hedder fraktioneret destillation. Fraktioneret destillation illustreres med denne figur. Her skal den nye væske med et højt etanolindhold koges. Det damper op og rammer glaskuglerne. Hver gang det rammer en glaskugle, så fortættes dampen og fordamper videre op, til det rammer toppen. Det ryger ned langs siden og ned i kølerummet, hvor det bliver flydende igen, og ned i boksen, hvor man nu har 100% etanol, som er klar til at blive brugt til benzin eller lignende. Første og anden generations bioetanol. Førhen brugte man første generations bioetanol, hvor det var fremstilling af bioetanol ud fra korn, majs og stivelsesholdige afgrøder. Der diskuteres, hvorvidt det er etisk korrekt at bruge plads på markerne til afgrøder til brændstof i stedet for fødevarer, når der stadig er folk på vores planet, som dør af sult hver dag. Desuden vil priserne for disse fødevarer også stige, hvis landmændene ikke kan sælge lige så mange af deres afgrøder som fødevarer. Man er nu begyndt at bruge anden generations bioetanol, fordi man har fundet et enzym, der hedder GH61, som kan nedbryde cellulosen i tørstofholdige råvarer som træ, halm og organisk affald. Det smarte ved anden generations bioetanol er, at det er affaldsprodukter og biprodukter, som ikke kræver energi at fremstille, og de kunne ikke blive til fødevarer alligevel. I øvrigt så er bioetanol CO2-neutralt, det vil sige, at planterne de optager den mængde CO2, som bliver udslippet af forbrændingen af bioetanol. De optager CO2, så de kan udføre fotosyntese. Det kredsløb det illustreres her. Så vores planter bliver altså til bioetanol, som vi bruger i benzin, og det bliver forbrændt, så det bliver til CO2. Den CO2 optager planterne så igen, og sådan fortsætter det i ring. Der findes flere forskellige kombinationer af forholdet mellem bioetanol og benzin i vores brændstof. Det kan vi se her på skemaet, som altså viser koncentrationen af bioetanol i benzin. De 4 søjler til venstre viser almindelige biler, og de 2 søjler til højre viser flexifuel biler. E5 det står for, at der er 5% bioetanol i brændstoffet, og E10 står altså for, at der er 10% i brændstoffet osv. Det er tydeligt at se, at Europa ikke bruger særlig høj koncentration af bioetanol, og derfor er vi mere afhængige af fossile brændstoffer, modsat Brasilien, som har helt op til 25% bioetanol i benzinen til deres standardbiler, og helt op til 100% for deres flexifuel biler. Altså bruger Brasilien op til 100% CO2-neutralt brændstof. Derudover så står Brasilien for 25% af verdens produktion af bioetanol, og på grund af deres store arealer og mængde af sukkerrør, har de tidligt valgt at satse stort på bioetanol som brændstof, og det er kun USA, som producerer mere end dem. Sammen stod de for 87,1% af bioetanolproduktionen i 2011. I 2011 kom man altså også et stort skridt længere frem i udviklingen af en mulig overgang til bioetanol. Den danske bioteknologiske virksomhed Novozymes opdagede i samarbejde med amerikanske forskere en ny og mere effektiv metode til at omdanne planterester til bioetanol. Og det er altså det omtalte GH61-enzym, man har brugt der. Man har nu planer om, at man i det nordlige Italien vil åbne verdens første industrielle cellulose-etanolfabriksanlæg i 2012, som med den nye effektive udnyttelse af planterester vil kunne danne bioetanol. Anlægget vil være så effektivt, at bioetanolpriserne vil kunne konkurrere med benzinpriserne.
I USA har man fundet ud af, at man i 2030 har 1,6 milliarder ton biomasse, som vil være klar til at blive udnyttet til bioætanol. Hvis de planer lykkes, vil man kunne erstatte USA's benzinforbrug fuldstændigt og få en pris på under 3,50 kroner per liter i omkostninger, hvilket må kunne give en fornuftig pris for forbrugeren. I et overblik over verdens CO2-udslip i 2008 havde USA verdens anden største CO2-udslip. 17% af deres CO2-udslip stammer fra trafikken, og de 17% de svarer altså til mere end Tysklands samlede CO2-udslip. Så hvis man i 2030 kan være klar til at udnytte de 1,6 milliarder ton biomasse, vil man bare ved at skifte brændstof i USA kunne nedsætte CO2-udslippet markant. Og man vil være nået tættere på at finde et bæredygtigt alternativ til de fossile brændstoffer, som ikke findes i ubegrænsede mængder. I de senere år er den danske opmærksomhed på bioætanol som værende et muligt alternativ til de fossile brændstoffer i transportsektoren steget markant. I år 2006 fik danske projekter til udvikling af bioætanol godt 23,5 millioner kroner. Samme år dannede regeringen EUDP, som er Energiteknologisk Udviklings- og Demonstrationsprogram. EUDP startede med at afsætte en pulje på godt 200 millioner kroner over en 4-årig periode til danske udviklingsprojekter for bioætanol. Ydermere blev der i år 2007 fremsat et lovforslag af regeringen, der skulle give EUDP bedre mulighed for at støtte de forskellige forskningsprogrammer, og den blev så vedtaget i Folketinget. Med lovforslaget intensiverede Folketinget jagten på et alternativ til de fossile brændstoffer i et forsøg på at nedsætte transportsektorens CO2-udslip. Den danske opmærksomhed kommer også til udtryk i, at man nu har planer om at åbne et anlæg i Holstebro. Et stort anlæg, der giver arbejde til 2.200 mennesker. Anlægget benytter sig af anden generations teknologi. Man forventer, at det primært er folk fra Holstebro og Struer Kommune, der kommer til at få arbejde på anlægget. Og disse to kommuner vil derfor også kunne se frem til en årlig skattebonus på ca. 250 millioner. Anlægget vil kræve omkring 400.000 tons halm om året at holde kørende, men til gengæld vil det udvikle omkring 73.000 liter bioætanol om året, der skal hjælpe med at få opfyldt de danske og EU's målsætning om, at al benzin i Europa skal være tilsat 10% bioætanol i år 2020. Hvis fabrikken bygges, vil den kunne producere en tredjedel af den bioætanol, der er nødvendig for at holde koncentrationen i dansk benzin på 10%. På trods af den tilsyneladende temmelig smarte udnyttelse af landbrugsproduktionens restprodukter og uafhængiggørelsen af de fossile brændstoffer, er spørgsmålet om indførelsen af bioætanol vidt omdiskuteret. En af kritikerne er Kåre Sandholt, som må siges at være en sand veteran på energiområdet. Civilingeniør fra DTU med energiplanlægning som speciale, 10 år i Energistyrelsen, 14 år i elsektoren og nu partner i et energianalysefirma. Kåre Sandholt beskriver i sin blog bioætanolløsningen som at være lidt ligesom at tisse i bukserne. Han har grundlæggende 3 kritikpunkter bag denne påstand. Når jeg ikke tror på bioætanol som løsningen, skyldes det, at det ikke er muligt at producere nok bioætanol eller biodiesel til at erstatte benzin og diesel. Især ikke hvis transportsektorens energiforbrug vokser sig endnu større end i dag. For det andet påvirker forbruget af bioætanol fødevarepriserne voldsomt. Allerede nu kan man se en tydelig påvirkning, og det er intet imod, hvad der kan ske med fødevarepriserne i fremtiden. Bioætanol kan nemt blive den gøgeunge, som gør det endnu vanskeligere at brødføde verden. For det tredje er CO2-gevinsten af bioætanol tvivlsom. I hvert fald når vi taler om bioætanol fra første generationsanlæg. Det er så min mening lige nu, som måske understøttes af følgende kilder. Og han bruger altså her en OECD-rapport som understøttelse for sine argumenter. Kåre Sandholt siger altså, at bioætanolløsningen kun skraber overfladen på problemet, og at der skal gøres noget mere grundlæggende for at skabe en mere bæredygtig transportsektor. Og at det i det hele taget ikke vil være muligt at forsyne hele transportsektoren med bioætanol, eftersom vi ikke har den nødvendige kapacitet til at producere de nødvendige afgrøder, uden at det vil gå hårdt ud over landbrugets primære produktion, nemlig fødevareproduktionen. Kåre Sandholts argumenter imod en intensivering af produktionen forudsætter dog imidlertid, at produktionen skulle ske ud fra første generations teknologi. Altså at de materialer, der indgår i processen, er fødevarer, der ellers ville have bidraget til vores BNP. Det forholder sig dog imidlertid således, at den nye anden generations teknologi tillader brug
af planterester, i det man for nylig har opdaget det nye enzym GH61, der gør det muligt at nedbryde den ellers genstridige cellulose, som planternes cellevægge består af. Dette gør, at man nu i stedet for fødevarer kan bruge planterester til produktionen af bioetanol. Således vil det være muligt at holde den danske transportsektor forsynet med biobrændstof, i det produktionen vil kunne finde sted udelukkende ved hjælp af landbrugsproduktionens restprodukter, der findes i anselige mængder. Sandholts kritik går også på spørgsmålet om, hvorvidt en overgang fra benzin til bioetanol overhovedet vil medføre en reel nedsættelse i vores CO2-ledning. Da han i år 2007 skrev sit blogindlæg, var spørgsmålet reelt, eftersom man stadig brugte fossile brændstoffer i produktionen af bioetanol. Således at man brugte 1 enhed fossil brændstof til 2 enheder bioetanol. I mellemtiden har man dog fundet ud af, at man ved at bruge metangas til produktionen, i stedet for kul eller olie, kan producere 40-50 enheder bioetanol per 1 enhed metangas. En intensiveret produktion med brug af metangas i processen vil altså udlede en minimal mængde CO2 i forhold til anslået i Kåre Sandholts udtalelse, og i de rapporter han har benyttet som understøttelse. Der er mange smarte aspekter ved benyttelsen af bioetanol. Som sagt er det CO2-neutralt modsat normal benzin, hvilket må være stor fortaler for en omlægning af verdens brændstof, da udslippet af drivhusgasser bliver nødt til at minimeres. Derudover er bioetanol fremstillet af biomasse, som er en gendannelig ressource, og hvis man satser på en omlægning og får bygget de nødvendige anlæg, vil man slippe for afhængigheden af fossile brændstoffer, som jo ikke findes i ubegrænsede mængder. Hvis 2030-planen i USA kommer til at fungere, og man erstatter benzin, vil man bare i USA begrænse CO2-udslippet med 17% i forhold til udslippet i 2008. Et godt eksempel på, at det fungerer med bioetanol, er Brasilien, som nu har brugt det i flere år. Der har man på grund af det omfattende produktionsarbejde nedsat arbejdsløsheden, eftersom fremstillingen af bioetanol er en længerevarende proces, hvor der er behov for mange hænder. Der er dog også visse ulemper. For det første indeholder bioetanol ikke lige så meget energi som normal benzin, hvilket gør, at biler, der kører på brændstoffer med høj koncentration af bioetanol, ikke vil kunne køre lige så langt på literen som almindelige benzindrevne biler. Faktisk vil de køre 30-40% kortere per liter end normale benzindrevne biler. Der er også nævnt, at det faktisk ikke altid er miljøvenligt, f.eks. når det skal dyrkes, hvor der kan blive brugt sprøjtegift for at holde det økologisk. I anden generations fremstilling af bioetanol har man benyttet halm, som dog kunne udnyttes endnu bedre, hvis man forbrænder det på et kraftværk. Endnu et argument imod omlægningen fra benzin til bioetanol har været, at vi med vores nuværende mængde af tilgængeligt biomateriale ikke vil være i stand til at forsyne en stadig voksende transportsektor med brændstof. Det problem er imidlertid blevet løst af opdagelsen af det nye GH61 enzym, der er i stand til at nedbryde cellulose i f.eks. halmstrå. Opdagelsen har også ryddet et andet problem af vejen. Hvor man før var nødsaget til at producere bioetanol på afgrøder, som ellers kunne være brugt som fødevare, kan man nu producere ud fra de overskydende halmstrå, som landmændene har til overs efter høsten af deres afgrøder. Det betyder ganske enkelt, at man vil kunne intensivere produktionen af bioetanol, uden at det vil gå hårdt ud over landets fødevareproduktion. Ydermere estimeres det, at prisen på bioetanol vil blive omtrent det samme som benzin. Der er ingen tvivl om, at noget må gøres, hvis vi skal redde vores planet. Overgangen fra fossile brændstoffer til bioetanol er blot et bud på en løsning. Den er dog som så mange andre ikke helt uproblematisk, og der vil gå lang tid endnu, før det kan lade sig gøre, og gå udelukkende over til at benytte bioetanol i transportsektoren. Og det var så imidlertid alt, hvad vi havde at byde på for i dag. Det var ikke meget, men det er bedre end jeres. Hej hej.